Midtsjællands Svæveflyveklub er en af landets største svæveflyveklubber. Der er gode og moderne faciliteter, hvilket giver mulighed for oplevelser både i luften og i klubben. Flyvepladsen ligger midt på Sjælland mellem Sorø og Ringsted, hvilket giver den bedst mulige beliggenhed til flyvning. Man kan starte som elev, fra man er 14 år, og man må flyve alene allerede, når man fylder 15 år. Som 16-årig kan man få sit svæveflyvecertifikat. Som udgangspunkt kan alle med normalt helbred blive pilot. Klubben har medlemmer af begge køn fra 14 år og op efter, og folk oppe i alderen er ikke ualmindelige i denne sport. Som nyt medlem flyver du allerede fra den første dag. I pauserne mellem flyvningerne deltager du i de øvrige gøremål, som er nødvendige for at få mest mulig flyvning ud af dagen. Svæveflyvning kræver teamwork, hvor man hjælper hinanden, og der er opgaver nok til alle. På flyvedage mødes man til briefing kl. 9 om morgenen, hvor dagens ansvarshavende instruktør fortæller om vejret og andre faktorer, som er vigtige at vide den pågældende dag. Efter briefing skubbes svæveflyene ud af hangaren, hvor der foretages kontrol af flyene og sikrer sig, at alt er, som det skal være. Ja, så kører vi sådan. Flyene bliver herefter trukket hen til startstedet. Her gør piloter, elever og instruktører sig klar til dagens flyvninger. En flyvning kan vare fra 5 minutter til flere timer. Det er derfor vigtigt, at piloten har forberedt sig grundigt. Når piloten er klar til start, kobler en hjælper en wire fast på flyet. Kontakt! Wiren er forbundet med et trækspil i den modsatte ende af pladsen. Hjælperen holder vingerne vandret, når piloten har givet klartegn. På signal fra startstedet gør spillet klar til at trække flyet i luften. Wiren strammes op, og hurtigt er man på vej op i 300 meters højde. Når flyet slipper wiren, starter den egentlige svæveflyvning. Nu gælder det om hurtigt at finde termik, som er opadgående luftstrømme, der kan løfte flyet hurtigere, end det daler. Så længe man kan finde termik, kan man holde sig flyvende, og på gode sommerdage er over 5 timers flyvetid ikke ualmindeligt. Moderne svævefly kan nemt flyve flere 100 kilometer, og lange flyvninger er både udfordrende og spændende. Midtsjællands Svæveflyveklub er en klub, hvor folk, der har lyst til at flyve, får en rigtig god oplevelse, fordi vi netop har nogle af landets bedste svævefly. Og det strækker sig lige fra elevmaterialet op til noget af det mest avancerede. Så man får en god oplevelse hos Midtsjællands Svæveflyveklub, hvis man synes, at det er det, man vil. Og ellers så er hele området her, det er jo også meget rekreativt. Så der kan man også få en god oplevelse. Om vinteren ligger klubben ikke øde hen. Det er her, hvor der er god tid til at servicere flyene og få dem klargjort til den kommende flyvesæson. Klubbens værksted rummer alle de faciliteter, som kræves for at få bragt det i orden. Du kan læse meget mere på slaglille.dk. Vi glæder os til at se dig på flyvepladsen.